Ja, det er mega fedt. Vi skal altså virkelig bare ligge og lege i bilerne lige nu og bare totalt drengehygge. Sådan! Det er fandme i orden. Fuck! How to kill a viper. Ej, for fanden. Den vælter bare, den brækker sig. Ej, nej. Fuck, det er lort. Så er tiden kommet. Tiden, vi alle gerne ville være foruden. Bilerne skal have en sidste vask. Jeg vil sige tak for denne sommer. Der er blevet skabt mange smil og rigtig mange minder. Jeg begynder allerede nu at glæde mig til næste sommer. Hvor bilerne skal ud igen, og vi skal lave en masse fed content. Så er tiden altså kommet, hvor at bilerne altså skal i vinterhi. Og det er en super ærgerlig årstid, fordi det er bare, altså... Man vil jo bare gerne ud og køre i det hele tiden. Det er sådan, det er. Vi har viberen her. Og vejret, altså det er regnvejr i dag også. Det er bare trist. Det er trist og gråt. Det er det. Vi har viberen. Den har lige fået en hurtig vask. Imens vi livestreamede, så har vi Nissan. Kæft, for de er så bare flotte, de to biler her. Ja. Og så har vi altså Michael. Ja. Der vandt DF-bilen. Vi har den med. Sådan der. Og så har vi Kevin med. Sidste video, der spurgte jeg jer ad, om der er noget, I gerne ville se med bilerne, inden de altså kom i vinterhi. Og stort set, altså flertal, det var, de vil se noget dækrøg. De vil gerne se... Brændstikker! Ja, lige præcis. De vil altså se viberen her med lægge dækrøg igen, og vi skal have brændt de her dæk her i. Det er... Jeg kunne se, det var flertal, så jeg holder ord. Altså, vi skal ud og lege lidt i viberen. Vi skal ud og lege lidt i Nissan'en. Og så skal vi have Toyota BF-bilen med os. Den er altså kendt for dækrøg, så det kan være, det kommer senere. Vi skal i hvert fald ud og lege lidt. Bare drengehyg i de to biler her. Pas på. Jeg vil lige have sluttet scenen af ved at gå ind i BF. Skal vi ikke gøre det? Jo, okay. Okay. Vi tager den. Okay, godt. Vi tager den nu. Sceneskift. Det var altså lige min lillesøsters kæreste, der kom der. Så er vi altså kommet frem til, hvor vi lige skal lege lidt i bilerne. Hvad så, Kasper? Perfekt det her, bro. Ja, det er mega fedt. Det ryger helt på dækken allerede, mand. Fuck, det er fedt det her. Ja, det er fedt. Det bliver rigtig fedt det her. Vi skal altså virkelig bare ligge og lege i bilerne lige nu og bare totalt drengehygge. Nu vil jeg altså lige stille to kejler op. Og det der så er planen nu, det er at jeg hopper i viberen, ligger og drifter lidt rundt her, bare leger og drenge hygger. Og så tager jeg en tur i Nissan bagefter. Så tager jeg en tur i Nissan bagefter og gør det samme. Så kommer Kasper ind i viberen og Nissan, og så gør han det altså også.
Og så slutter vi af med, at vi ligger i Viberen og Nissan og bare ligger og laver nogle cirkler herude. Kæft, det var fedt, det der! Jeg skal have en 350-sætter! Den er fed og drifty, ikke? Ja, den er pissefed! Helt vild! Vi skal bare bruge de næste 2 timer på det sjov her. Ja, det skal vi virkelig. Det er fedt. Er vi klar, Brian? Ja! Er I klar? 100! Det finder mig om 30k! Bare federe! Man skal lige... Den er fucking livlig! Vi skal passe på. Du er tæt på. Der ved du hvad, det vilde er, det er fordi jeg sidder så langt bagud. Og når det er båd, den smider bare røven. Jeg ved godt. Man skal virkelig køre længe i den her, før man altså finder ud over, at den For den er voldsvær at køre, altså når man ligger sådan. Du skal også lige passe på med at lave for meget af det der, fordi så har vi ikke nogen dæk med hjem. Nej, det er rigtigt. Jeg pisser ud med kølervæske nu. Jeg har faktisk også set, at den er varm. Fuck! How to kill a viper. Ej, for fanden. Nej! Det er taget en kølerslange. Ej, for fanden. Det vælter bare ud, den brækker sig. Ej, nej. Fuck noget lort. Den er jo ikke engang, så den er overhovedet ikke lige så pres, som sidst vi gjorde det her. Nej, overhovedet ikke. Jeg tror simpelthen, det er en kølerstange, der er gået. Ja. Fedt. Er det kølerstange? Ja, det er der bunden dernede. Er den bare hoppet af, eller hvad? Ja, det er det. Det er hvor langt det kommer fra. Okay. Så er vi også på det. Ja. Ja. Jeg tænkte bare... Jeg råbte bare, sluk, og du blev bare ved med at brænde dækken. Jeg kunne overhovedet ikke høre det. Men jeg kunne faktisk godt se, lige da du sagde det, at kigge kigger lige på temperaturen. Jeg kunne faktisk godt se, at den begyndte at stige, ikke? Jo, den gjorde. Det var meget sjovt, så længe det varer. Ja, der er ellers masser af kød på, det er fandme en skam. Ja. Ej, hvor irriterende, man. Nå, det er, hvad der sker. Så har vi kun Nissan og Toyota nu. Altså, jeg synes, det er ikke godt. Det er i hvert fald en grund til, at man lige liker videoen her. Og subscriber til kanalen, fordi vi har lige dræbt en viper.
Det er sådan set fedt nok. Det er sådan set fedt nok. Hold kæft, den ser han ud, når motoren lige står åben der. Ja. Jeg synes faktisk på en måde, jeg kan faktisk godt lide den, er så meget beskidt. Det er fedt. Ja, det er bare sådan hvad det hedder, totalt det er totalt GTI stil, ikke? Daily driving, så er det. Den er eddermame med beskidt viberen. Det er helt sindssygt. Og så ligger der altså bare bræk her. Grøn bræk. Det er en monster. Ja. Det er en monster. De har jo også grøn blod. Det vi lige er blevet enige om nu, det er, at vi lige skubber viberen. Okay, det var meningen, at vi skulle skubbe, men det gør Kasper så mig selv. Vi skal have skubbet viberen herover, sådan så vi lige kan finde ud af, hvad vi gør. Fordi vi skal have den hjem på en eller anden måde. Og så skal jeg selvfølgelig have den op til Søren, så han lige kan få kigget på den kølerslange her. Det var ikke lige helt det, vi havde regnet med, inden den skulle i vinter. Bare lige til, når den skinner holde, ikke? Jeg havde lige regnet med, at jeg kunne stille den ind i aften, og så få den shined op, og ja. Det kan du desværre ikke. Nu kommer den til at holde på værksted. Ja. De biler der, ikke? De biler der, de tager livet af en. Det var meningen, vi skulle lave mega meget content med viberen. Det nåede vi jo ikke nu. Vi fik lidt. Damn bil, mand. Vi prøvede på at brænde dækkene af, folkens. Vi prøvede på det for jeres skyld, fordi det var det, I ville se. Ja. Ja. Nissan er en af de biler, der lyder bedst af dem, der er i vognparken, synes jeg. Jeg tror ikke, jeg har mere dæk på snart. Hvorfor er det altså, det skal koste så mange penge for mig at lave YouTube-videoer? Det er fedt. Jeg er pisse svært, fordi den ikke trækker på begge hjul. Lige præcis. Og så også det her med, at du ikke kan kontrollere det med bremsen, ikke? Fordi så dør gassen bare. Det er rattet, og det er gassen. Ja. Du har ikke andet. Og hvis du så slipper gassen, ikke? For at kontrollere den, så stopper den med at trække på begge hjul. Ja. Det er det, der er svært ved det. Det der er i det, det er, at når Nissan, så snart du rammer bremsen, samtidig med at du giver gas, så er der altså en sikkerhed, der går ind og så cutter bilen, så den ikke kan tage gassen. Og det er også herfor, vi ikke kan lave de her stillestående brændere. Men det skal jeg nok få lavet sådan, så vi kan. Men det giver lidt udfordringer, når vi skal drifte bilen, fordi tit så holder du altså lige så holder man bilen på bremsen for ligesom at kontrollere den.
Det skal vi. Rigtig mange af jer husker altså BF-bilen for alle de her brændere, vi trak på de her livestreams og sådan noget. Og jeg ved, at rigtig mange savner bilen. Så derfor skal vi selvfølgelig også have en brænder i Toyotaen. Altså den ægte BF Lifestyle-bil. Hvad laver du? This is Brian O'Connor's driving school! Woo! Hvad har du gang i? Ja da! Hvor er den henne? Hvor er den henne, Kasper? Hvad er du syg hos, mand? Jeg kan ikke engang filme dig. Jeg kan ikke se dig. Seriøst? Hvordan skal jeg kunne se dig? Der er jo dækrøg overalt. Jeg aner det ikke. Fuck, mand. Det skal vi hvis ikke se en gang til. Fuck, det var fedt. Nej! Michael, ikke? Han gik med, at vi må trække en brænder i bilen, fordi normalt der trækker den. Normalt der trækker den altså kun brænder på ét hjul. Og du har ét nyt dæk liggende. Ja. Og jeg er lige på nyt dæk på højre hjul. Det skal vi gøre det igen, så du får det med. Vi skal seriøst have en dæksponsor her på kanalen. Ja, det bliver vi altså nødt til. Er der nogen dæksponsorer derude, så har jeg bare lyst til at indgå et samarbejde. Hit me up. Det er så, at Mads Ødler mig for smadret sin bil. Ja, sådan er det jo. Helt ligeglad. Helt ligeglad. Åh, hvor er det fedt, man. Jeg har bare lyst til at blive ved. Ja, det har man. Det er voldhamrende sjov, mand. Jeg gør det ædermed med drengehygge på høj plan. Det ser ikke ud til, at det løber ud. Nej. Det kan være, der har været overtryk. Jeg synes bare, at der kom virkelig meget. Ja. Vi prøver at se, om vandet lige falder derhen. Fordi når det lige kommer rundt i systemet, så kommer der sikkert nogle luftbobler og sådan lidt op, jo. Så det kan blive udluftet. Vi har altså lige skaffet noget vand til viberen nu. Og så prøver vi prøver lige at hælde noget vand på, for at se ad. Om ja, hvad det er, der er gået galt, om de simpelthen lige kan fikse den herude, så vi altså kan komme til at køre bilen hjem. Det er altså sidste gang, vi var herude i 30, med 30K, ikke? Der røg udstødningen af. Kan du huske det? Det kan være, at vi skal finde et nyt sted at gøre det her. Det kan godt være. Det er bare et godt sted herude, ikke? Det er pissegodt. Men det er ligesom, at hver gang vi skal brænde dæk af eller sådan et eller andet, så går det altså bare galt. Ja. Til gengæld, så er det content. Ja, det er det. Så Kevin er altså lige i gang med at skyde lidt lækre billeder her til, eller af viberen. Både til Instagram og til thumbnails og sådan lidt. Sådan. Ja, jeg tror det er meget godt. Viberen, den fik vi altså lavet. Vi har hældt vand på, vi har lige fået den udluftet. Og så er der altså ingenting. Den stiger ikke i temperatur, og den holder altså på vandet. Så jeg tror simpelthen det er fordi, at den har fået noget overtryk, et eller andet i systemet, som simpelthen har gjort, at den lige har skudt noget ud. Så den fejler i hvert fald ingenting nu, så det er super, super lækkert. Jeg var... Håber vi på. Ej, det finder vi først ud, når vi kører med. Ja, jeg tror ikke på det. Jeg tror, at den holder sig nu. Vi har lige lagt og kørt lidt rundt herinde, og den er blevet udluftet, og den holder sig på vand nu, så det burde virke. Det er jeg super glad for. Jeg havde lige tænkt, eller jeg nåede lige at tænke, for helvede, mand. Lige op til den skal i vinter i, så skal den altså på værkstedet, men
Det lader altså til, at Viberen kan komme hjem i garagen og stå derhjemme. Den trænger dog lige til en vask. De er meget beskidte. Prøv lige seriøst at se, hvor beskidt Viberen er. Der er smurt. Den er smurt ind i lort. Du skal faktisk gå herom, og Nissan er altså også. Det, jeg ved ikke, om kameraet opfanger det, men det er så altså vildt, så beskidt den er. Hold det er højere skidt og værst på dem. Er det det? Ja, vi lå mest til. Åh, okay. Damn. Men prøv lige, kameraet opfanger slet ikke, hvor voldsomt det er i virkeligheden. Altså, eller som det er i virkeligheden. Synes, shit, mand. Det er fandme skidt. Jeg tror aldrig, Viberen har været så beskidt, som den er lige nu. Og Nissan også. Hold nu kæft. Den her, mand. Shit. Normalt godt, der vil jeg sige, at jeg hader at se en beskidt bil. Men lige i det her tilfælde her, så er det altså super, super fedt. Det er lidt fedt, ja. Ja, det er sgu lidt fedt. Det ser lidt blæret ud. Jeg keder, jeg ikke noget, fik tog en fint fint. Det kan jeg godt stå. Det ser jeg højt. De sidder med handet, det der, det gør. Jeg elsker det. Ej, hvor er det ærgerligt, den skal i vinter her, mand. Prøv lige, ja. Seriøst, vi bliver nødt til at flytte til udlandet, USA eller sådan noget, og lave content. Hvor det bare er sådan her hver eneste dag. Ja. Prøv lige overvej. Hvis vi får nok støtte her på kanalen, så kan vi gøre det her hver evig eneste dag. Det vil jeg gerne. Det vil jeg også gerne. Prøv lige at tjekke det der, mand. For satan, mand. Hvad så? Di-di-di! Kasper, vi slutter dagens video af på BF Lifestyle med nær. Og det gør vi med Brandon! Sådan! Det er ikke det der. Så er der fandme dæk, røg, mand. Fuck, det er crazy. Det er dig, der lavede brænde af den kæmpe, eller hvad? Jeg håber ikke, så er der ikke mere dæk. Nej. Hvad så? Det var godt. Det var fandme i orden, det der lige galt. Det var fandme i orden. Vi slutter dagens video af her på bedste lifestyle, vi nærer med Michael Lund. Altså, vi har trukket en voldhammerende fed brænder i bilen. Okay. Er I klar, drenge? Vi slutter dagens video af. Husk at subscribe, like videoen. Og så ses vi til meget mere i fremtiden.